Det er stærkere, men ikke på plads. Præcis, ja, og når den gør det, det er sådan, jeg kan mærke, at den kommer, fordi den trykker sig så lige ud i de hele skulder. Og så kan man lige så bare mærke, at der er på vej. Og så ser man, at det er højre bagben ind, så bliver den sådan helt. Når jeg lige trykker den ind her. Og der er den god. Jeg har aldrig fået den, den er god. Men den siger egentlig meget pænt, jeg tager ikke. Du får tid, men du får lige underholdning. Ja, så det er musisk kort. Det skulle da bare være for afslappende. Sov hun? Jo. Ja.